Hvad siger I om kampen i dag? Skal vi starte med nummer 9, der fik flere håndklæder? Hvad siger du? Jeg synes, det var rigtig god. Det var en fair kamp. Så jeg kunne spillede rigtig godt. Det var en god kamp, synes jeg. Hvad siger anføreren for Svend Gynge, der fik fidusbremsen? Hvad synes du om kampen? Jeg synes, vi spiller en okay kamp i første halvleg. Det er svært ved at følge med. Vi bliver presset hårdt, så det er svært ved at etablere spil, så det bliver lidt lange bolde. Og så til sidst, der prøver vi bare at få tid til at gå. Ja, tak skal I have.